Han giver os inspiration, og det er det, vi har brug for til koncerterne. Bare den fantastiske temperament, han har. Jeg elsker det. Han tør give slip, hvor orkestret faktisk er virkelig ud at sejle. Altså, så står han ikke og pisker os, men han tør give slip. Og det skal vi så også ture og stole på, at vi så dermed selv kan navigere igennem det musikalske landskab her på scenen. The chief conductor is the father of the musician, is the teacher of the musician, and to build something, to build a sound, to build a mentality, to build a style. You need time. The chief conductor is a guy who stays more in permanent situation with the orchestras. And I love that. I prefer that. I'm not really a jet set and jet-like conductor. I'm more a permanent, stable, to build something. It's very important. Mezzo piano. I do, and I have mezzo. Bare det, han giver en kontinuitet i vores arbejde, at for hver uge han kommer, så kan vi mærke, at vi kan tilføje flere detaljer til vores samspil. Vi ved, hvordan vi skal samarbejde med ham, fordi vi har haft den kontinuitet med ham. Han skal give os nogle værktøjer, så han i virkeligheden kan træde tilbage som dirigent. Det synes vi jo er helt fantastisk, fordi det gør jo netop, at vi bliver styrket som orkester, også når vi ikke har Max Hustrue. Hvis man har en lidt uerfaren dirigent for eksempel, så betyder det rigtig meget, at vi har lært nogle værktøjer, sådan så vi faktisk kan spille selv. They are here to play together in a simple way, without explication too much, but play. Han kræver hele tiden det ypperste for at yde musikken retfærdighed. Og hvis man skal det, så skal man jo også alle sammen ligesom sådan yde sit allerbedste. Og det kræver han hele tiden, og han vil have os til at spille kraftigere, han vil have os til at spille svagere. Og hele tiden kræver han mere af os. Først violin. Så selvfølgelig har jeg udviklet mig, og det synes jeg også orkestret har. Og han vil have, at vi lytter rigtig meget til hinanden, og det synes jeg er... Det er jo alt afgørende for, at vi kan spille sammen. Jeg føler mig fri som musiker, og det er jo fantastisk, at man ikke bare sidder og siger, okay, jeg skal bare gøre, som der bliver sagt, men han tillader os til at være musiker. Han vil gerne have os til at spille. Han siger til sådan, spil uden mig. Jeg er jo ikke her kun for at guide lidt. Spil uden mig. Og den ansvar, han giver til hver musiker, det giver den samspil til at få tingene til at fungere meget bedre. Og det elsker jeg rigtig meget. It's a luxe to be conductor. And luxe because you can explain a lot of things about music, about style, about interpretation. You paint your sound. It's for me, my job is absolutely not really intellectual. It's emotional and organic job, natural job, with the music first.